Der kommer Signe Venneberg med te. Ja. Hej Signe, velkommen i din egen have. Tak. Hej. Hej. Nå, jeg skal have lidt. Skal jeg skænke op? Du kan fortælle mig, så skænker jeg op. Så kan I få noget sort te med mælk og madeleinekager. Hvordan har det været, Signe? Det har været rigtig sjovt. Det har været virkelig skægt, min overbror og jeg. Vi har siddet og grinet, og I fangede mig jo virkelig på kornet. Især dig, Christian, i dag. Jeg synes også tit, det er dig, der virkelig har den. Men Christian, du havde den fuldkommen på kornet. Det var helt vildt at se. Fuldstændig fantastisk. Og så synes jeg jo, altså vi sidder og griner meget af, at I også, selvom I er livsstilseksperter, så sneder sig sådan lidt fordomme ind hos jer begge to. Og for eksempel, så var det jo skægt at se, at du ikke tror, at kvinder kan teknik. Vi sad to op på første sal og er ret gode tekniknørder. Men man behøver ikke kunne teknik for at kunne apple.